Velkommen til programmet Et Helt Nyt Liv. Tidligere lavede jeg tv-programmer, der havde titlen Ny Livskvalitet. Vi lavede 100 af de programmer, og nu føler vi, at vi vil have ny titel på, fordi det vi gerne vil, det er jo formidle det kristne budskab gennem tv. Og det er okay at bruge betegnelsen ny livskvalitet. Det kan man få gennem troen. Men hvorfor nøjes med at kalde det ny livskvalitet? Bibelen lover os, at vi rent faktisk gennem troen kan få et helt nyt liv. Og så kan du selvfølgelig spørge, hvordan kan det nu lade sig gøre? Det var der også en meget skriftlært mand, der gjorde i Bibelen. Han kunne ikke forstå det der med at blive født på ny. Kan man godt blive født på ny? Hvordan kan man for anden gang komme ind i mors liv? Nej, kære ven, det er ikke sådan, det foregår. Der står i Bibelen, at vi har fået et midlertidigt liv af vores forældre. Vores forældre, vores far og mor, har givet os et liv. Men der fortæller Bibelen, det er et midlertidigt liv. Og så fortæller Bibelen også, at vi gennem troen på Jesus kan få et helt nyt evigt liv. Det er det budskab, jeg gerne vil bringe til dig. At det er muligt gennem troen at få et helt nyt liv. Det er jo ikke dit legeme, der bliver født på ny. Nej, det er det ikke. Men det, der sker, det er, når du åbner hjertet, når du åbner hjertet for troen på Jesus, så står der i Bibelen, at din ånd, altså dit indre menneske, dit virkelige jeg, bliver levende gjort, født på ny. Og det er ikke bare til et midlertidigt liv, men til et helt nyt, evigt liv. Der er mange ting, man kan tage frem fra vores Bibel. Og jeg er så glad for det, jeg skal stå og tale til dig om her i dag. Det er ikke noget, jeg selv har konstrueret. Det er ikke nogen tanker, jeg selv har fået. Jeg har ikke nogen specielle filosofier. Men der står i Bibelen, hvis nogen vil tale, så skal han tale som Guds ord. Hvad betyder det? Betyder det, at nu skal jeg have Bibelen frem, og så skal jeg de næste 20 minutter stå og læse op af Bibelen for dig? Nej, det tror jeg ikke nødvendigvis, det betyder. Det vil der ikke være noget forkert i. Men jeg tror, at det betyder, at det, jeg vil fortælle dig, det budskab, jeg har til dig, det skal være i overensstemmelse med Guds ord. Og så synes jeg jo ikke, det gør noget, at det, jeg vil fortælle dig, det er noget, som er sket nu herinde for måske nogle få måneder siden. Jeg kunne jo vælge at læse ud fra Bibelen om noget af det, Jesus gjorde, da han gik rundt hernede på jorden. Det er også muligt, at jeg tager nogle af de eksempler. Men jeg synes, det kommer endnu tættere på, når vi finder ud af og ser og oplever, at nøjagtigt de samme ting sker i dag. Gud er miraklernes Gud. Han forandrer sig ikke. Der står i Hebræerbrevet om Jesus, at han i går og i dag til evig tid er den samme. Et andet står der om Gud, han er en uforanderlig Gud. Han forandres ikke. Der står om ham, det er ikke som skygge, der kommer og går. Nej, Gud er den samme. Derfor er det godt at vide, hvordan han er. Og det er noget af det, man finder ud af, når man tager sin Bibel frem, når man tager det nye testamente frem, mente frem og læser. Så ser du, hvordan Jesus var. Hvordan Gud gennem Jesus formidlede sin kærlighed til mennesker. Hvordan Guds kraft den virkede dengang. Og ved du hvad? Jeg bliver så glad hver gang, jeg læser om, at Jesus han gør noget godt. Fordi det fortæller mig,
han er nøjagtig på samme måde i dag. Han kan møde de samme behov i dag, som han gjorde det dengang. Vi havde møde i København i går. Fantastisk. Mennesker kommer i forventning. Og ved du hvad? Det er stort set det eneste, der kræves for at få en berøring af Gud. Det er, at man har forventning. Man kommer med et ønske om at få et møde med Gud. Jeg plejer at udtrykke det på den måde også. Giv Gud en chance. Giv ham en mulighed for at vise dig, at han er den, han er. Giv ham en mulighed for at vise ham, eller dig, hans kærlighed. At du kan blive mødt af den kærlighed. Det er en forvandlende kærlighed. Giv ham en mulighed for, at han kan møde dig med sin fantastisk kraft. Det er jo den kraft, der gør miraklerne mulige. Det er jo den kraft, der virkede ved skabelsen. Alt var mørke og kaos. Men Guds ånd var der. Gud han sagde noget. Det her mørke og kaos, det blev til den vidunderlige jord, vi får lov til at leve på. Ved Jesu fødsel, det var Guds ånd, der virkede. Englen siger til Gabriel, eller englen Gabriel siger til Maria, Maria, Helligånden, Guds kraft skal komme over dig. Det umulige skete. Jomfruen blev gravid og fødte Jesus. På mødet i går var der en kvinde, Annette. Hun var oppe at fortælle, hvordan hun for nogle tid siden fik konstateret kræft i hjernen. Hun fik en operation, men lægerne kunne ikke fjerne al sygdommen. Hun fik også at vide, at det var det, man kalder en galopperende kræft. Lægerne siger til hende, du har maks 8-10 måneder at leve i. Annette gav Gud en chance. Hun tog en beslutning. Hun valgte at komme ind på et møde for at lytte til Guds ord. For at lytte. For at høre om, hvad Gud han kan gøre. Fordi troen kommer jo af det, man hører. Da der skulle være forbøn, kom hun frem, og jeg bad for hende om, at de syge celler skulle forsvinde. I går, der kunne Annette stå frem og fortælle, at hun har været igennem scanning. Nu, der viser, der er ikke flere kræftceller. Gud han er den, der gør det umulige muligt. Bibelen siger, for Gud er alt muligt. Det kan godt ske, at du sidder i en situation, hvor lægen har sagt til dig, det problem du har, den sygdom du har, det er noget du skal lære at leve med. Det kan være, at du har fået en endnu alvorligere diagnose. Det kan være, at lægen har sagt, du kommer til at dø af den her sygdom. Jeg vil jo ikke påstå, at det lægen han siger, det er noget sludder. Det er sikkert rigtigt set gennem hans briller, men jeg vil gerne sige til dig, kære ven, med Guds ord og hans løfter i hånden, så vil jeg sige til dig, så behøver det ikke at være sådan, fordi Gud er den, der kan gøre det umulige muligt. Annette kunne naturligvis ikke fortælle og lade være med at fortælle andre om den oplevelse, hun havde, det mirakel, hun havde oplevet, hvordan hendes kræftceller var forsvundet. På hospitalet havde hun mødt en kvinde, som var i nøjagtig samme situation som hun selv. Hun havde også kræft i hjernen. Annette fortæller hende,
om hvordan hun gennem bønden er blevet helbredt. Hun inviterer sin veninde med ind til møde i København for en måned siden. Veninden lytter, åbner hjertet for tro, kommer frem til forbøn, bliver bedt for. I går, der kunne Annette stå frem og fortælle, hendes veninde har været til scanning. De kan ikke finde en eneste syg celle. Jeg var lige ved at sige halleluja. Ved du hvad, kære ven? For Gud er alt muligt. Han er den, der skaber. Han er den, der gør alt nyt. Jeg fortæller om møderne, som man kommer på og bliver bedt for. Inger og jeg har holdt møder rundt omkring igennem 31 år, og der holder vi stadigvæk møder rundt omkring, hvor alle interesserede er velkommen til at komme og lytte, og også velkommen til at komme og få en personlig forbøn. På vores hjemmeside, Mission Danmark, der kan du gå ind, og der kan du finde en oversigt over, hvor og hvornår vi holder møder, hvor du kan komme, lytte og få forbøn. Og jeg vil gerne vise dig nu nogle klip fra et tidligere møde, hvor du kan se nogen, der tog en beslutning. De kom, og de lyttede. De kom og gav Gud en chance gennem bønden. Du skal få lov at høre deres reaktion. Hvorfor kom du her ind i dag? Det er fordi, at jeg har nogle spændinger i nakken, som giver mig nogle problemer. Jeg sover heller ikke så godt. Så er jeg ondt og kan ikke rigtig koncentrere mig så meget på grund af de her nakkespændinger. Så det kom jeg ind for at få løst problemet på. Der er lige blevet bedt for dig. Kunne du mærke noget, mens der blev bedt for dig? Eller? Jeg kunne ikke mærke noget, mens der blev bedt for mig, men jeg var også sidste måned og blev bedt for min knæ. Jeg har ikke kunnet løbe i 4,5 år uden smerter, men det kan jeg nu, så det er jo fantastisk. Okay, så det har hjulpet siden sidste gang? Ja, det er der ingen tvivl om. Jeg kommer ind igen i dag, for jeg var her for en måned siden, og jeg har fået konstateret hjernekræft for 1,5 år siden og blev opereret for det. Og så bad jeg til sammen med Hans, at det ville forsvinde. Jeg har lige været til en scanning, og de kan absolut ingenting se, hvilket ikke sker. Ikke for den hjernekræft, jeg har. Det kan ikke lade sig gøre, men der var altså ikke noget at se. Så nu har vi lige bedt til, at det bliver væk, og det tror jeg på, at det bliver. Hvorfor kom du herind i dag? Jeg havde piskesmæld i nakken, og har store smerter i min højre side af kroppen, især højre arm. Og så da Hans bad for mig, der så jeg godt, at der var en stor forskel på længden af mine ben, som rettede sig ud. Og jeg kan godt mærke, mens det skete, der ligesom knæde jeg bragede det om i ryggen, så jeg kan bare mærke, at Gud har gjort et mirakel. Altså. Så du kunne både se noget og mærke noget? Ja, jeg fulgte med i, hvad der skete. Ikke? Så der skete et mirakel, det er helt sikkert. Hvad vil du sige til folk, som måske er lidt skeptiske over for sådan noget som det her? Giv det en chance. Det drejer sig bare om at møde op, og så tro på, at Gud giver muligheden for at gribe ind, og så tro på det og se, hvad der sker. Ja. Troen, den kan virkelig flytte mange ting. Det er jeg jo et levende bevis på. Så fat mod. Kom herind. Gør noget. Det hjælper. Det uventede sker faktisk. Det er miraklernes tid, altså, og det sker i øjeblikket. Så jeg vil bare sige tak til Jesus. Tak skal du have. Altså. Tak for det. Jeg håber, det du så her og det du hørte, det har givet dig lyst til også at komme. Det kan godt ske, at du siger og tænker, det her det er helt fremmed, det er helt nyt for mig. Jeg er ikke vant til at gå i kirke, jeg er ikke vant til at læse i Bibelen, jeg er ikke nogen personlig troende. Jeg vil sige til dig, hvis du vil give Gud en chance, så skal du få lov at opleve, at hans løfter også gælder for dig. Noget af det, som vi virkelig har konstateret gennem de her mange år, vi har rejst rundt og mødt tusinder af mennesker, både herhjemme og i mange andre lande og bedt for, det er jo,
det fantastiske, at Gud gør ikke forskel på mennesker. Peter han skriver det et sted, at nu forstår jeg i sandhed, at der hos Gud ikke er persons anseelse. Ved du hvad? Alle, der søger ind til ham, alle er lige for Gud. Så jeg vil sige, uanset din baggrund, så skal du være velkommen til at komme, til at lytte og til at få en forbøn. Jeg vil også, inden jeg slutter det her program, bede en bøn for dig, sådan at du kan gennem bønnen få lov at opleve, at Gud kan møde dig der, hvor du er. Det er jo fantastisk det, at man kan gennem tv, som nu her, gennem radio, kan nå ud med budskabet direkte ind i stuerne, forhåbentlig også ikke bare ind i stuerne, men ind i hjerterne hos jer, der sidder derhjemme. Igennem 8 år, der kørte jeg et radioprogram op i Nordjylland. Vi kaldte det Himmelekspressen. Så var det ligesom, så var banen lagt, hvad det drejede sig om. Det var et program, der startede hver mandag klokken 9 om aftenen og kørte frem til midnat 3 timer. Og programmet var bygget op på den måde, at i begyndelsen af programmet havde jeg altid inviteret en gæst. En gæst, som havde haft en eller anden oplevelse med Gud, som den her person kunne fortælle lytterne om. Når det her samtale, det interview var overstået, så plejede vi at bede en bøn. Vi kaldte det den generelle bøn. Den bøn, vi bad for alle, der sad og lyttede derhjemme i stuerne. Samtalen med gæsten plejer som sagt at vare cirka en halv time, men nogle gange så kunne det godt trække ud. Hvis han havde meget på hjerte, så kunne det godt blive lidt senere. Og der oplevede vi mange gange. Der blev vi ringet op fra plejehjemmene. Det var lederen ude på plejehjemmene, der sagde, nu må I se at få bedt den her bøn. Vi kan ikke få de gamle i seng, før de har fået bønnen. De vidste, at det betød noget. De fik lov at opleve noget gennem den bøn. Du kan også få lov at opleve noget gennem bønnen her i tv. I starten af programmet sagde jeg, at vores forældre har givet os et midlertidigt liv. En gave for dem. Men gennem troen kan vi opleve at få et helt nyt, evigt liv. Jeg har samtidig våget den påstand, at der er millioner af danskere, de er godt nok ikke erklæret døde, men de lever ikke. De eksisterer bare. Og det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er ikke nogen smarte ord, som jeg har fundet på. Bibelen fortæller os, at den, der ved troen har Jesus i hjertet, har livet. Men den fortæller også, at hvis ikke man ved troen har Jesus i hjertet, så har man ikke livet. Det, der gør, at vi kommer til at leve det komplette liv, vi er skabt til, det er, når vores ånd bliver levende gjort, født på ny ved troen på Jesus. Vi har oplevet mange, mange mennesker komme på møderne, fordi de havde ønsket om helbredelse. Fysisk eller psykisk. Det er ikke noget dårligt motiv. Det er da også derfor, vi holder møder. Og når jeg læser i det nye testamente om Jesus, så kan jeg da bare læse den ene beretning efter den anden. Jeg vil sige næsten, det nye testamente er fyldt med det. Det var, at mennesker opsøgte Jesus. Hvorfor gjorde de det? Jeg tror ikke først og fremmest, det var for at få en god prædiken. Jeg tror også, det var for at lytte til de gode ord, Jesus havde at sige. Nej, jeg tror, de kom, fordi de vidste, at når de kom til Jesus, så nøjedes han ikke bare med at give dem nogle pæne, velformulerede ord.
Jesus, han hjalp dem, der havde brug for hjælp. Sådan tror jeg også, det skal være i dag. Så hvis du i dag vil give Gud en chance, så tror jeg på, at du skal få lov at opleve, at det samme også kan komme til at gælde for dig. Det er godt at blive helbredt, hvis man er syg. Og det er da også Guds ønske. Ellers ville Jesus jo aldrig have sendt disciplene ud med den opgave, at de skulle helbrede de syge. Jesus gav dem jo to opgaver. Prædik og sig, at Guds rige er kommet nær. Og så siger han, helbred de syge. Det ville han jo aldrig have gjort, hvis ikke det var fordi, det var det, der var hans ønske. Nej, Gud han ønsker, at vi skal have det godt. Gud han er for os. Han er på vores side. Men jeg vil bare sige til dig, kære ven, lad dig være med at nøjes med helbredelsen. Oplev det store mirakel ved at åbne dit hjerte for troen og for Jesus. Så bliver du nemlig en af dem, der bliver født på ny til et helt nyt evigt liv. Og jeg kan godt sige til dig, når det jeg står og siger til dig nu, ikke bare er nogle pæne ord, som kommer ud af munden, men det kommer fra hjertet, så har du virkelig fået et nyt liv. Jeg vil gerne bede en bøn nu for dig. Det kan godt ske, at du siger, at det her det er helt nyt for mig, det er fremmed for mig. Egentlig tror jeg ikke på det. Jeg vil bare opmuntre dig. Giv Gud en chance. Har du et fysisk behov? Læg din hånd på det syge sted. Har du problemer i din tankeverden, i din psyke? Læg din hånd på din pande, på dine tanker. Ønsker du at åbne hjertet for tro? Oplev det store mirakel ved troen på Jesus. Bliv født på ny. Du kan lægge din hånd på hjertet. Så jeg vil bare opmuntre dig til at være med i bønnen. Himmelske Far, i Jesu navn, der beder jeg nu om, at du møder hver enkelt seer. Jeg beder for dem, som har smerter, dem, der har fysiske sygdomme. Jeg beder om, at du griber ind og giver lægedom. Jeg beder for dem, der har ufred i deres sind og tanke, mørke, depressive tanker, negative tanker. Alt er sort og mørkt. Jeg beder om, at du løfter dem op. Og så beder jeg helt specielt for dem, som ønsker at åbne hjertet for troen for Jesus. Jesus, jeg beder om, at du ved Helligånden, der kommer du ind, og du vil levende gøre deres ånd, føde deres ånd på ny til et helt nyt, evigt liv. Amen. Gud velsign dig, kære ven, med lige præcis det, du har brug for. Jeg vil gerne opmuntre dig. Kom på møderne rundt omkring, hvor vi er. Opsøg et kristent fællesskab, hvor man tror på en levende Jesus, der er den samme i dag. Gud velsign dig.